Jeg vil gerne starte med at sige noget, jeg vil ønske, at nogen havde sagt til mig, før jeg startede min egen forretning om. Fordi igennem de sidste par år, der har jeg snakket med hundredvis af kvinder, der gerne vil skabe noget, der er deres eget. Altså en ekstra indtægt, noget mere frihed, et liv, hvor de selv styrer deres tid. Og det går næsten igen hver gang, fordi de tror, at de mangler noget bestemt, før de kan komme i gang. Noget, de skal være, noget, de skal have, noget, de skal vente på. Men når jeg faktisk ser på, hvem der lykkes med det her, så er det stort set aldrig dem med de bedste forudsætninger. Det er dem, der tør starte alligevel. I dag der vil jeg dele 5 ting, kvinder tror, de mangler, men som faktisk ikke er det, der holder dem tilbage. Så hvis du sidder med tanken om, at du gerne vil noget mere med dit liv, men hele tiden støder ind i den her mur indeni, så håber jeg, at det her det kan flytte noget for dig. Den første, jeg hører, det er, jeg har ikke nok tid, eller jeg har ikke tid. Og det er faktisk en af dem, jeg hører allermest. Mille, min hverdag den er fyldt op, og jeg kan simpelthen ikke rumme mere, fordi jeg har børn, job, hus, mand, forældre, der bliver ældre, måske en hund, aftensmad, der skal på bordet, vasketøj, der aldrig stopper. Og jeg kan godt forstå det, fordi jeg har selv været der, jeg har selv stået der. Men det, som jeg faktisk har lært, det er, at de kvinder, som lykkes med det her, de har ikke pludselig fået mere tid. De har bare brugt den tid, de havde anderledes. Så vi taler måske om 30 minutter til en time om dagen. Måske mens børnene de ser tegnefilm. Måske når der er ro om aftenen. Det er ikke et spørgsmål om at finde mere tid. Det er et spørgsmål om at bruge den lille bid af tid, du allerede har på at bygge noget op for dig, i stedet for at scrolle på telefonen. Og jeg skal være ærlig, fordi hvis du venter på at få tid nok, før du kan starte, så kommer du aldrig i gang. Du starter aldrig. Den dag, den kommer ikke. Tiden bliver ikke mere fri af, at børnene bliver større. Den bliver bare fyldt op med noget andet. Men det er heller ikke meningen, at du skal arbejde 8 timer ved siden af alt det andet. Vi starter småt, bygger op i dit tempo. Det skal kunne passe ind i dit liv. Ikke erstatte det. Den anden, jeg er ikke den udadvendte type. Og det her, det er nok den indvending, der har stoppet flest kvinder. Mille, jeg er ikke sælgertypen, jeg er for stille, jeg kan ikke stå frem. Og lad mig sige noget, der måske overrasker dig. Nogle af de stærkeste kvinder, som jeg har arbejdet med, de beskriver sig selv som introverte, som generte, som ikke særlig synlige. Og ved du hvad? Det er faktisk ofte deres største styrke. Fordi det, jeg laver, det handler ikke om at stå på en eller anden stor scene. Det handler ikke om at råbe højest. Det handler om at bygge ægte relationer med andre mennesker. Og det er faktisk her, de stille kvinder, de har en kæmpe fordel. Fordi de lytter bedre, de er mere ærlige, de får folk til at føle sig set. Det handler altså ikke om personlighed, det handler om hjerte, og det handler om at tage et skridt mere, end du gjorde i går. Du behøver ikke være en anden end den du er. Du skal bare have lyst til at lære og være åben for at blive guidet. Den tredje, jeg har prøvet noget lignende før, og det virkede ikke. Og den her, den gør lidt ondt at høre, fordi jeg ved godt, at der ligger en historie bag. Måske så har du købt et kursus, du aldrig fik gennemført. Måske startede du noget op, der løb ud i sandet. Måske blev du svigtet af en, der lovede at hjælpe dig, men forsvandt efter du havde sagt ja. Og jeg forstår godt, at hvis du er forsigtig. Men jeg vil gerne sige det her til dig direkte. Det her, det er ikke dig, der ikke kunne. Det var rammerne omkring det, der ikke holdt. Du blev ikke taget i hånden. Du stod alene med materialet. Du fik ikke nogen til at hjælpe dig, når du gik i stå. Du blev solgt et system, men ikke en relation. Og det er præcis det, jeg gør anderledes. Jeg arbejder one-to-one. Jeg ringer dig op. Jeg retter dine beskeder. Jeg svarer dig, selv når du sidder kl. 21 om aftenen og er i tvivl om et eller andet. Og jeg er der altså ikke kun de første 2 uger. Jeg er der hele vejen. Hvis du har prøvet før, uden at lykkes, er det måske præcis derfor, at du skal prøve igen. Bare med en, der faktisk er der for dig. Den fjerde, jeg er ikke god nok endnu. Og den her, den ligger lidt dybt. Fordi mange kvinder, de tror, at de skal være færdige med sig selv, før at de kan starte. De skal lige tabe sig lidt først. De skal lige få styr på økonomien først. Lige vente til, at børnene de er lidt større. Lige have mere selvtillid først. Lige få mere erfaring først, og jeg kunne blive ved. Men selvtillid, det kommer ikke før handling. Den kommer af handling. Den kommer, når du tager det lille første skridt og oplever, at du rent faktisk godt kan. Når du sender den første besked, når du får den første samtale, når du ser den første lille succes på din konto. Det er det, der bygger den tro på dig selv, du tror, du skal have først. Men du behøver ikke være en bedre version af dig selv for at starte. Du skal bare være villig til at gå i gang som den, du er lige nu. Resten det kommer undervejs, det lover jeg dig. Den femte, hvad vil andre tænke? Og det her, det er den, der mærkes tungest hos kvinder. Fordi, hvad vil min mand sige? Hvad vil mine kollegaer tænke? Hvad vil min mor sige? Hvad nu, hvis de griner af mig? Og jeg vil ikke gøre det mindre, end det er. Fordi jeg ved godt, at det er ægte.
Og det stopper desværre rigtig mange kvinder, før de overhovedet er kommet i gang. Men her er sandheden, som ingen rigtig siger højt. De mennesker, du er bange for at blive dømt af og skuffe, jamen de lever jo deres eget liv. Du gør det her for dig og for dem, du elsker allermest, og ikke for dem. Og når du om et halvt år står med en indkomst, du selv har skabt, du har mere overskud i hverdagen, mere ro på økonomien, jamen så vil de færreste sige, hvor var det dumt, det du gjorde. De vil faktisk spørge, hey, hvordan gjorde du egentlig det? Fordi det her, det handler ikke om at imponere nogen. Det handler om at leve et liv, der er dit efter dine præmisser. Så et fællestræk hos dem, der lykkes, det er, at hvis jeg skal være helt ærlig med dig, så er der ingen kvinder, som jeg arbejder med, der starter med alt er på plads. De havde ikke mere tid end dig. De var ikke mere udadvendte end dig. De havde også været brændt før. Og de følte heller ikke, at de var klar. Men der var én ting, de havde til fælles. De var trætte af at vente. Trætte af at vågne op samme morgen til den samme dag med den samme følelse af, at noget skulle laves om. Og på et tidspunkt så sagde de bare, okay, jeg ved ikke om det her det er svaret, men jeg bliver nødt til at prøve. De skrev en besked til mig, vi tog en snak, og derfra byggede vi det op sammen i deres tempo med mig som støtte hele vejen. Og det er ikke nemt. Jeg vil ikke lyve for dig. Det her det kræver, at du møder op for dig selv, også på de dage, hvor du helst vil lade være. Men det er simpelt, og du kommer ikke til at stå alene med det. Så hvis nu du sidder med en følelse i maven, som siger dig, måske kunne det godt være, at det her det var mig, så stol på den. Fordi det er ikke tilfældigt, du endte med at se den her video. Det er fordi, der er et eller andet, måske du gerne vil lave om på. Du behøver ikke have alle svarene. Du behøver ikke vide præcis, hvad det er, du skal ud af det. Du skal bare turde tage det første skridt sammen med mig. Så skriv til mig på Instagram. Du finder linket her under videoen og fortæl mig, hvor du står. Også selvom du er i tvivl, fordi jeg svarer personligt på alle beskeder. Vi finder sammen ud af, om det jeg laver er det helt rigtige for dig, og det er helt uforpligtende. Og hvis du tænker, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal skrive, Mille, så bare skriv, hey Mille, jeg så din video, det er nok.